Alene dreng med det hemmelige talent. Sketch. Den alene dreng er tit alene. Han bliver tit mobbet, han spiller håndbold, og lige om lidt kan du se, at han bliver mobbet af den store dreng. Du tabte vist noget, lille Per. Det var tilbage. Nej, selvfølgelig må du ikke det. Vi tror selv. Nej, nu kan jeg runde. Jeg er rigtig sur. Det her kommer til at være nogle rigtig voldsomme optagelser af den lille Per, der jagter den store dreng. Lige om lidt kommer I til at se nogle rigtig voldelige billeder, så hvis I er under 2, så burde I ikke have set dem. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hej alle sammen, mit navn er Henrik. Jeg er kommentator her i dagens kamp. Det er simpelthen den helt alene barn mod den store dreng. Jeg glæder mig sygt meget til at se, hvordan det her kommer til at ende. Lad os se, hvem der vinder den store kamp her lige om lidt. Lige nu er vi i gang med at varme op, som der kommer til at se på alle de her klip. Så begynder kampen. Den store dreng, han skal aflevere bolden til den anden, og ja, her går vi i gang. Så vi starter. Det er alene barn modtager bolden og laver nogle syge skills. Øj! Ankle breaker. Ej, han flyver helt amok. Fans, der går amok. Det er helt sindssygt. Nej, han vinker simpelthen farvel til den store dreng. Han løber ned mod mål. Får dejlig skud på mål. Går den ind? Lad os se. Går den ind? Kan den alene dreng gøre det? Øj, han gør det. Han gør det. Og alle fans går helt amok. Han har simpelthen gjort det.